Udsigtspunkt lige pludselig. Ja, det er det. Ja, han skal jo bare køre. Det kan være, han skræmmer den væk, måske. Dyt. Hvorfor kører han ikke? Vi kan jo ikke komme udenom, for fanden. Den skal nok flytte sig. Ja, han skal bare sætte på. Man har aldrig haft med køre at gøre før. Ja, kør. Bare giv gas. Den er ikke så hurtigt en god del. Nej, det er den ikke. Kan det virkelig være 1700 meter dernede, hvor vi så havde spist? Ja, det her det er 2300, det er 600 meter i højdeforskel. Det kan godt være, kunne ikke? Det er ikke hurtigt op i hvert fald. Og langt ned. Altså meget længere ned end op. Ja, det er den her vej. Altså, den her side af passet er bare længere. Ja. Jeg tror også, vi kommer meget længere ned. Ja, det tror jeg også. Der var nogle cyklister længere nede. Ja, der kommer biker der også. Danser godt. Jeg kan mærke, den arbejder. Ja. Jeg ved ikke, om det er dækkende eller hvad der er. Også er det bare de der sideværs. Ja, det dækker undervogn. Det virker altså. Ja. Satan. Pas på, fordi den er kun en spor, der hvor de er nu. Så jeg foreslår, at du holder tilbage for dem her. Og det der vil opføre mig lastbil.
irriterende, ikke? Men det er fedt. Det er fedt. Hvad fanden er det lavet der? ingen eneste. Og der er hul i Et hus. Ja, det lignede en eller anden... Det kunne være et eller andet fra 2. verdenskrig. Bunker, klippeskjul, et eller andet. Og har vi set 8'eren igen. Man kan vinde bag rettet. Nice. Hørte du det lige? Ja. Det er også en 39 M5 V8'eren, jo. Jo, det er det. Det er ikke en 5 V8'eren. Jo, det er M5 V8'eren. Det er ikke en 5 liter, så er det det? Jo, det er M5 V8'eren, der ligger i sætteren. Ja. Nej, 400. 139. Ja, altså 400 ekstra. Ja, ja. Det er det. Med andet udstødningssystem, så den siger lidt mere. Ja, tak. Men den er aldrig rigtig blevet sådan ordentligt kendt, synes jeg, den BMW. Den kostede så også 3 gange så meget som en M5'er. Ja. Så du kan købe en M5'er og en M3 Cap, og stadigvæk have penge til års til en konebil. Okay, der er langt ned dertil. Og vi skal være dernede lige om lidt. Yeah! Og du kan jo få lov at kigge ud af vinduet. Ej, kæft, hvor er det nice, man. Jeg har siddet og skidet i bukserne flere gange. Der er ikke så meget på den her vej. Der er også fucking langt ned der. Fucking langt ned her, mand. Fuck, hvor er det pro. Husk, den skal have greb for at kunne bremse. Ja, du tænker på hoppevej, eller hvad? Ja. Nu er det over på vejbanen. Ja, nej. Jeg kan ikke huske, hvordan vejen går. Jamen, vi kommer ned, hvor der er god asfalt. Ja, det er bare. Fordi jeg kan se den gode asfalt dernede. Nej, der. Okay. Det lignede, der var lavet et frontcut. Kølerhjelm og den ene sideskærm og hele kofangeren var en anden farve end den der grønne, den havde bagpå. Var det der, du var? På Civic'en. God vej. Okay, det er noget federe at køre, end at sætte sådan noget. Jeg skal sige, det er noget køligere at sidde ved siden af, end det er at køre, fordi man bare sidder her med vind og bare sidder stille. Jeg frøs op lidt, da vi kørte den anden vej. Jeg tænkte bare sådan, hvad fanden er det for tøs, han snakker om? Det er koldt. Det ved man så nu. Asfalt, smal vej. Også smal vej. Fiskested. Så bare sådan et eller andet tilfældigt sted på en alpevej, hvor man kan fiske, så holder der en Golf 4 R32 og en 964 Cap
What the fuck, man? Biker med fart på. Ja, det kunne jeg godt se. Han lå for langt ned, ham der den forreste i hvert fald. Ja, dem kunne vi godt have klippet. Ja, dem kunne vi godt have klippet. Jeg tror, de glemmer, hvor bred en bil er. Ja. Hvad for noget? Nej. Det er ikke tabt endnu. Nej, den sidder der. Ja, jeg tjekker lige den venstre, den. Det lyder sådan lidt plastikagtigt. Ja, det lyder nemlig sådan lidt plastikagtigt. Jeg tænkte sådan lidt, hvad? Bumpy Road. Det dufter godt, ja. Nu er vi under til grænsen. Nu dufter der bare. Blæser det ikke? Ikke så lige at slå græs af noget. Det er det fandme godt nok ikke. Og de går eddermame op i det. Ja. Blæser det ned og bjerget, og så samler den op med en vogn eller noget. Hvor den så kan køre måske. Sikkert. Forholdsvis godt det hele. Ja. Hell yeah, en udsigt. Helt sindssygt. Og det er bare, hele vejen rundt er det bare monster pro udsigt. Okay, og vandfald derovre. Ja. Yeah. Okay, han havde kortet ham der. Altså, han ville have ramt cyklisten. Hvad fanden laver de der bikere, mand? Jeg ved det ikke, jeg tror, jeg tænker, jeg kører bare alene her. De tror i hvert fald på, at de har vejen for sig selv. Ja, frit. Frit, men bare fint. Stadigvæk. Ja. Jamen, de er inde ved de her små snørklede hornåle og sådan noget her mellem alle de her jernbanebroer og det der. Det er det, vi skulle holde ind, var det ikke? Var det ikke her omkring? Nej, det var meget længere før. Det var ikke med kameraer på. Nej, det var for fanden inden. Stejlt. Meget stejlt. Også bare det her, ikke? Jo. Fri. Og fri rundt. Ja, ja.
står dernede og arbejder på arbejdspladsen. Så jeg er ikke sikker på, at det er musik. Altså hvis man bare havde flere dage, ikke, så skulle man bo oppe i den by, den sidste by vi kørte igennem. Og så bare de her bjergpas her. 4 dage, det kunne være fint, ikke? Så tog jeg gerne en dag på cykel op og ned. Shit. Motorbikes. Ja. Ja, det vildt, at man har virkelig respekt for de der blinde sving, fordi man bare ved, at lige pludselig så kommer der bare en biker, som har lagt den ned. Biker med fart på. Ja. Og vi rammer dem lige her. Ja, lad os tage den her, hvor det er lige. Lad os se, hvad ham den næste han gør for det. Lidt for meget fart. Ja. Bo, lige der. Lige ved siden af en tankstation. Yeah! Hvad vil du sige? Og Bo der? Ja, Bo der. Og lige ved siden af en tankstation. Yeah! Det er også meget hyggeligt der. Efter 4 dage, så ville alle bare vide, hvem man var. Pork foran os. Ja, så var han godt. Og en Jack. Takker. Hvad er det for noget dæk, han er på? Det er almindelig Toyota, der fandt det. Nå, Godt. sådan noget billigt lort. Andre potter. Nej, det er standard. Er det dem, de der Ja, det er Porsche, Porsche Sport. Nå, sporten, ja. PSI. Ja. Højre. Yes, mod tur. Kommer der nogen? Nej. Og så rundt til venstre.
Hvad laver du? Kortet. Lidt for meget. Den er bred. Ja. Lidt bredere end Bimmer. Bremsespor, der var der. Ja. Ja, der skal du op bag ham der. Ja, hvordan ikke det går? Hvad der var? Nå, det gjorde det vist ikke. Jeg tror bare, de står virkelig snart. Og jeg tror ham der, han sagde, at du kom ned der. Nå, det er fordi de arbejder, så kan det godt gå 10 minutter. Ja. Bare nu ham der igennem. Jeg tror også. Og han vinker der varme af. Lige. Moment. Lad os se. Er I helt sikre på det? Ja. Nu har GPS'en tabt os igen. Nej, vi kører nok for meget på her, tror jeg. Nej, frit.